Rodeo skaber fokus på, at det ikke bare skal være en tur ned til frisøren. Det er et fællesskab, og det skal være rart at være her. Jeg har altid interesseret mig for hår, og den måde, man kan ændre en person ved at give dem en ny frisyre eller en ny farve. Den måde, de lyser op på, når man har lavet den ændring. Det synes jeg er ret nice.